Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. I dag den 15. januar 2013. Vi har med kvinder er de fleste af Jahannams beboere. Inna alhamdulillah. Nahmadahu wa nasta'inu bihi wa nastaghfiruhu wa nastahdihi. Wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahuwa al-muhtad. ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا وأصلي وأسلم على سيدي أبا القاسم عليه وعلى آله وصحبه أفضل الصلاة وأتم التسليم. يقول الحق تبارك وتعالى في محكم التنزيل بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. فإن خير الكلام كلام الله العلام، وخير الحديث حديث نبيه الكريم إمام المجاهدين أبا القاسم عليه وعلى آله وصحبه أفضل الصلاة وأتم التسليم. يقول عليه الصلاة والسلام: عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين من بعدي، عضوا عليها بالنواجذ، وإياكم وإياكم ومحدثات الأمور، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله وإياكم منها بمنه وفضله وهو على كل شيء قدير. أما بعد، ذا هنسك مئة لوسن درس. Er det meningen, at det er en dars for kvinder? Er det meningen, at som en mand, man skal udtale sig dårligt om kvinder? Er det fordi, den her din er en din kun for mænd, og kvinder er efterfølgere? Er det fordi, vi er muslimer? Vi hader kvinder. Derfor hensigten er, at kvinder, de skal have det hårdt, både i dunya og i akhira? Det er ikke derfor. Hensigten med den her dars er både til mænd og kvinder. Det er fordi en kvinde, i første omgang, det er din mor. Det er hende, der har haft den her smerte i sig selv i 9 måneder, hvor hun har ragt rundt og kunne mærke al-makhad, smerter. Det er din mor, der har haft sig ind i hende selv, hvor der er et bånd mellem dig og hende. Den her snor, som har været din ernæring. Og hvis den snor ikke har været der, så har du været død. Det er din kontakt til verden, har været via din mor. Islam ophøjer en mor mere end han ophøjer din far. Muhammad sallallahu alaihi wa sallam siger al hadith sahih, hvor der var en, der spurgte ham: O profeten Allah, ya Rasulullah, man khairus suhba, hvem er det bedste, man kan danne venskab til? Hvem er det, når jeg skal have venskab og tæt kontakt med fra den her dunya? Hvem er det? Så sagde han alaihi salatu wassalam: ummaka, din mor. Thumma ay, طيب, min mor som nummer et. Hvem kommer som nummer to? Så sagde han alaihi salatu wassalam: ummaka, din mor. Så sagde han sahabi: thumma man, hvem kommer efter det? Så sagde han: ummaka, din mor. 3 gange. Sahabi er ivrig. Han vil gerne have, at selve khair, selve de gode gerninger, tilhører os, faren. Så sagde han: thumma man, hvem kommer efter din høje status af tredje part? Så sagde han: abak, din far.
Det betyder kærligheden i målestok forhold mellem et individ og moren er tre gange så meget som den er til faren. Og det er derfor islam ophøjer en mor mere at han ophøjer en far. Og det er derfor Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagde med hensyn til hvordan han havde det over for sin mor. Muhammad har jo hørt ham sige, jeg vil gerne sige min fars krav. Eller spurgte han efter at sige sin mors krav. Hvilken er den? Mor. Mors. Hvorfor? Hvorfor? Ja, men det ved jeg godt, men hvorfor? Hvorfor moren? Huh? Hvad? Hvorfor moren præcis? De skader ikke at svare. Hvordan er kærlighed mellem et barn og moren? Tættere. Forhold. Tilknytning. Forhold mellem et barn og sin mor er rummende, større, fyldige. Og det er derfor islam ophøjer moren i den klassificering af kærlighed mere at han ophøjer en far i forhold til klassificeringer. Og læg mærke til en ting, da Muhammad sallallahu alaihi wasallam han fik lov til at besøge sin mors grav, så græd han alaihi salatu wasallam. Og den her grav, som Muhammad har dannet, det er den, man kalder Dumu'ur Rahma. Grav af kærlighed. Kærlighed til hvem? Kærlighed til sin egen mor. Og det er derfor, når en person har ingen kærlighed til sin egen mor, så skal I vide, at den person har ikke nogen rahma i sit hjerte. At den her hjerte, den er død. Den person, som ingen rahma har til sin mor, kan aldrig nogensinde danne rahma for nogen som helst individer på jorden. Fordi det er en af de vigtigste, som Muhammad påpeger fra den her jord, er khayru suhba. Det bedste venskab, det højeste venskab, den bedste selskab er sammen med din egen mor. Når det her er ikke opnåeligt med dine egne forældre, så vil du aldrig nogensinde danne det med det eneste individ. Lige meget hvor tæt du har et forhold til ham, så kommer det her forhold til at dø. Nu eller senere. Og det har vi masser af eksempler på. Vi er muslimer, som ophøjer en kvinde mere end alle andre gør. Fordi en kvinde hos os, hun er en mor. Og det har vi talt om. Så kommer en kvinde til at være en kone. Hun har også en høj plads. En høj plads som en prinsesse. Nej. Hun er en dronning. Nej. Hun er højere, hvis der eksisterer et navn for det. Hun er en mor. En mor, som vil være rektoren for en Muhammeds skole, sallallahu alaihi wasallam. Hun er en mor, som skal være inspektør, som skal forsvare Muhammed, sallallahu alaihi wasallam. Hun skal undervise børn. Hun skal forsvare en ære for en mand. Hun skal være den, der bærer Al-Quran. Det er hende, der skal arme din. Det er hende, der skal arme sunnah. Det er hende, der skal oprejse en ny nation, som er mujahid. Ikke mindre. Et nyt nation, som er mujahid. Og vi kræver ikke mindre end det. Så er der mange, der siger, hvorfor? Fordi et hvert individ fra vores
nation skal aflevere sig selv til Allah subhanahu wa ta'ala som en gave. Desværre, vi fokuserer meget på dunya og glemmer al-akhira. Min fokusering er, jeg vil gerne ofre min søn som en læge. Hvorfor? Så folk kan påpege på ham og sige, han er doktor, han er professor, han er ditten, han er datten. Men det er skandal at kalde sønnen for mujahid. Det er skandal at kalde sønnen for muwahid. Eller salafi. Eller salafi jihadi, for det skal være korrekt. Det er skandal, at vi lever i en tid, hvor disse navne er blevet slettet. En mor, hun er inspektør, rektor. En kvinde, som skal sørge for, at børnene lærer islam. Den første stop, som børnene vil stoppe ved, er deres mor. Og de kommer til at efterligne hende. Hvis moren som et billede er korrekt billede for barnet, så bliver barnet akkurat det samme som hende. Fordi børn afspejler deres forældre, men først moren. Fordi hun er den første, som har kontakt med den. Og det derfor siger du ofte, børn, som har tilknytning til deres mødre. Når moren laver din, når jeg siger laver din, det betyder ritualer, salat, siyam, etc. De efterligner hvem? Deres mødre. Jeg fortæller, mit barn som er lille, som siger, at moren tager salattøj på, så kommer hun og begynder hun at tage salattøj, hvor vil gerne. Mine børn, når de sidder og læser Koran og repeterer, så kommer hun med Koran. Hun kan ikke læse, men hun vil gerne efterligne de andre. Men hvis moren, hun er den ene derhjemme, ha? Og faren, han er tabal, det er ham, der bruger darbuka og begynder at slå på trommen. Ikke også? Hvordan tror du, børnene kommer til at være? Det kan være til at klappe. Fordi hjemmet kommer til at være disco. Nej. Det er derfor, Imam Shafi'i, som han sagde, wa in kana shimatu dari, det vil sige dem, som er i hjemmet, darbu dufuf, at det er dem, som slår på døf, og faren og moren synger og danser, så kommer børnene til at efterligne dem. Så tror de, ligesom nu, der er folk, der er ramt af energi, ligesom energi om morgen, energi om aften, energi om et eller andet, deres dag, deres nat er energi. Hvilken energi? Ham der Bukhtar, det er ikke tilladt at høre til ham der. Han synger ligesom, jeg vil ikke bruge de ord. De der dem, som synger ligesom kvinder, det er ikke tilladt at lytte til dem, det er haram. Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagde en hadith sahih til den sahabi, som sang for hvem? For Camilla. Så sagde han, rifqan bil qawariri ya anjasha. Han havde en smuk stemme. Og da han sang, kvinderne, som var oven på kamelerne, i deres kuhyt derop, de var ligesom, de ville bare sige ansigt. Det var godt, kvinder, de er meget nysgerrige. De vil gerne sige den der smukke stemme, hvor den kommer fra. Så sagde Muhammad s.a.v. Rifqan bil qawarir. Han beskrev en kvinde til at være ligesom glas. Hvad sker der, når du tager glasset og smider ned på gulvet? Hvad sker der med den? Den går i stykker. Han sagde til ham, rifqan bil qawarir, syng, men sæt din stemme lav, så kvinderne ikke kan høre det. Den danner skade på deres iman. Anashid, lyt til Anashid al-Jihad. Hvad med kvinder? Hvis det er fitna for jer at lytte til det, så lyt til Quran. Jamen, jeg kan godt, der er mange, der kører konkurrence. Ligesom Quran, hvem er bedst? Wallah, jeg kan bedre lide ham der. Der er ikke noget, du kan lide. Koran er ikke en konkurrence. Selvfølgelig er der nogen, der har flottere stemme end det andet. Men det er indhold, du skal fokusere efter. Hvis du tror, at der er en, der kan komme, og så siger han,
så begynder han at køre den der, og så tror du, du kan sejle op i din syvende himlen, at det der, det er Koran, det er Koran. Det er ikke den Koran, vi kender fra Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ej heller den Koran, når Usaid har hørt, har læst Koran en nat. Usaid radiyallahu anhu arda, han læste Koran. Så beskriver han, jeg læste, og så begyndte han at have sit barn ved siden af, nyfødt. Og mens jeg læste Al-Quran, så begyndte selve hesten at fare vild. Og så stopper jeg, fordi jeg var bange for, at han rammer mit barn. Og så læste jeg, og så begyndte hesten at fare vild. Så stopper jeg, så talte jeg med Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Så sagde Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hvis du har læst videre, så kom malaika ned på jorden, og så har folk set den til dommedagen. Hvorfor? På grund af, hvordan han reciterede Koran, og på grund af hans stemme, og på grund af, hvordan han læste Koran, ligesom den er blevet inspireret til Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Når safahathum al-malaika, så kommer malaika til at hilse på folk og se den. Og det er det, der ligger til forskel. At når du reciterer, ikke i form af en stemme, at hvordan den kommer op af hjertet til befolkningen. Det ligger noget til forskel. Islam er ikke en konkurrence, ligesom mange mennesker gør, må Allah subhanahu wa ta'ala hjælpe os i, at vi kan lære Koran, og vi læser Koran uden riya. Derfor er en kvinde, har fået din højeste plads som en mor, hvor Allah subhanahu wa ta'ala har givet hende den der position, at du skal tage dig af dine børn, du skal opdrage dine børn i henhold til Quran og Sunnah, du skal være der for dine børn. Allah subhanahu wa ta'ala har påpeget nogle ting, som ligger hos kvinde, som ligger ikke hos en mand. At være gravid, at føde. De her to ting er noget, som kræver noget stort hos en kvinde. Og vi mænd, vi kan ikke forstå det. Der sker nogle ting hos en kvinde, som er smertefuldt. Og kun Allah subhanahu wa ta'ala, der ved det. Og Allah subhanahu wa ta'ala beskriver det her, hvor han siger, hamalat hukunuhan ala kur. Når hun bagte et barn i sit mave, hun bærer den med kurruh. Kurruh, det betyder smertefuld og hadfuld samtidig. Og kærlighed. Der var en, der sagde til mig, alhamdulillah, broren har fået 8 børn. Han sagde, efter jeg fik nummer 7, så sagde konen, du vil godt, far fødsel, altså der er en udtalelse, far fødsel, der er en udtalelse efter fødsel. Han sagde før fødsel, hun sagde til ham, til broren, jeg vil ikke sige navnet, hvor han, hun sagde, det er sidste gang, og absolut, og når vi er færdige med det der, og vi skal slet ikke have nogen børn, og ved du hvad det der, jeg er træt af børn, hvis du skal have børn, så bliv gift, og den der, du, der. Han sagde, hun smurte mig hele vejen igen, og jeg holdt bare min mund, og hun bed, og hun gjorde det ene. Og lige så snart barnet kom ud, så kigger hun på barnet og siger, Allah, jeg glæder mig til, vi skal have den næste. Det er udtalelse nummer 2. Jeg glæder mig til, vi skal have den næste. Hvorfor? Fordi Allah har lagt baraka i den kvinde. En kvinde, som har din. En kvinde, som er gudfrygtig. En kvinde, der vil skabe et nation, som er fyldt af iman, fyldt af mujahideen. Mænd og kvinder. En kvinde kan være mujahida. Hendes jihad er anderledes og større end mænd. Og det kommer vi til at snakke om. Der er mange, der undervurderer, hvad en kvinde laver. Jeg ved godt, der er mange, der siger, Ahmed, mandsjuvenist. Det er jeg ikke. Men tingene, de skal sættes i det rigtige prik. I det rigtige sted. På den rigtige hylde. Hvis du sætter tingene på din forkerte hylde, på din forkerte prik, så virker det anderledes. Der er ikke nogen, vi skal gøre tilfreds på den her jord, anden Allah subhanahu wa ta'ala. Og det er derfor, Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
hans dua til Allah subhanahu wa ta'ala, hvor han sagde, hvis du er tilfreds med mig, så er jeg ligeglad om folket er eller ej. Og det er derfor, når Allah subhanahu wa ta'ala er tilfreds med et hvert individ, så lad være med at spekulere over, om mennesker er tilfreds eller ej. Og det er derfor, Allah hans tilfredshed har været over sahaba, og derfor sagde Allah, radiyallahu anhum wa radu an. Allah har accepteret den, og de har accepteret Allah. Og på grund af det, sahaba har fået den højeste status. Hvem? Bilal. Bilal fra Habasha, fra Etiopien. Nakira, ukendt. Hvem? Suhaib al-Rumi. Suhaib, abd, slave. Bilal, slave. Og så kan du nævne masser af sahaba, som de var lav status før islam, men efter islam, deres status kom til at sidde på din højeste. Engang Abu Jahl kunne overkomme den status. Hvor Abu Jahl, han var i Mekka, din højeste, men disse sahaba, der de åbnede Mekka, deres status var over Abu Jahl og alle de andre, og de sagde, vores status kommer af Allah, og jeres status kommer af mennesker. Og det er derfor, en kvinde, som er gudfrygtig, som elsker Allah, som elsker sin mand på grund af Allah, ikke på grund af materialistiske ting, hun kommer til at være elsket af Allah subhanahu wa ta'ala. Derfor danner hun kærlighed mellem hende og sine børn, og på grund af det kommer Allah til at beskytte hende og beskytte hendes børn og beskytte hendes familie. Det betyder, at vi har en mor som din egen, vi har en kone. Hvad har vi så mere? En søster. Når vi har en søster, som er din søster, ældre eller yngre, der ligger et forhold mellem dig og hende. Den der forhold, der hedder hvad? Hvad kalder man det der forhold mellem dig og din egen søster? Søskendeforhold. Hvad indbærer det at være søskende? Indbærer det, når jeg sidder ned, så siger jeg, hent mig en kop te, hent mig en kop vand, og vask lige det der, hent lad mig det. Er det det der søskende forhold? Er det det indbærer? Hvad indbærer det, ja, shabab? Kærlighed. Allah iftaha alik. De indbærer den fuldkomne kærlighed. Kærlighed, som kommer helt fra hjertet af. Hvor en bror, han brænder af jalousi og kærlighed for sin egen søster. Når han kigger på hende, han er jaloux, og han har kærlighed i samme øjeblik. Er nogen, der siger jaloux? Nej. Hvis vinden kommer ud fra, vil røre hende bare lidt, så skal han eksplodere. Og når nogen af jer, der siger vinden, hvad snakker du om? Vinden er hvad som helst. Ven er en mand, som kigger på min søster i haram tilstand, så skal du være vågen. Han skal være jaloux, at hun ikke falder i noget, som er haram, eller kommer i noget, der er haram, eller er i stand til, at omstændighederne sørger for, at hun falder i haram. Så skal han hvad? Hvad skal man gøre? Ligesom du gør på dit barn. Når du sætter ham op på et sted, så skal du beskytte hende. Og sørge dig for hende, og være der for hende. Og lad være med at kaste hende ud til løverne, og så troede, at løverne, de er med det. For de løverne er aldrig med det. Løverne kan altid spise en dessert. Og jeg håber, altså jeg snakker måske lidt i guder. Jeg håber, at nogle mennesker er kvikke nok til at forstå det, fordi jeg kan ikke åbne mere for den her sag, fordi der er mange mennesker, der overtroligt skal sige, jeg stoler på min søster. Naam. Jeg stoler på min kone, jeg stoler på min søster, jeg stoler på min mor, men jeg har ret til at være vågen og ikke doven. Jeg har ret til at være observatør og ikke være in the youth. Hvad in the youth? En, der ikke har noget jalousi. En, hvor hans hjerte er død. Eller undskyld. En, som har ikke noget respekt for sig selv. Jeg tror, er mine ord klar, eller behøver det ligesom forklaring?
Det er derfor kærligheden mellem dig og din søster, det skal være, at du er ikke en vogter, men en beskyttende. En, der er, der ligesom, du ved godt, man kan være en, som overvåger, eller bevogter, eller tager sig af. Heller være en, der tager sig af. Beskytter, vær der for, hjælpe. En person, som er en, som er gudfrygtig. Ja, du skal ikke tro, at de er tilladt for dig, at du kan lave nogle grimme ting, og så tror du ikke, at de der grimme ting afspejler sig hos din egen familie, og specielt kvinderne eller pigerne. Som jeg plejer altid at sige til Ahmed, min søn, du skal huske, hvad du foretager dig, det kommer din søster også til at lave. Og hvis du gør det, og din søster laver det, så kan jeg ikke forhindre jer. Fordi du er et spejl for hende. Og hun gør som de, som du gør. Så hvis du falder i noget, så skal du vide, at din søster falder også i det samme. Er I med? Og det er også vigtigt. Og hvem har vi så yderligere? Vi har alle de kvindelige medlemmer af familien. Moster, faster, alle det her. Dit forhold til dem er afhængig af, hvordan forhold er på de øvrige. Og dem skal man have respekt, og det skal man sørge for. Ligesom Mohammed, han var der for Safiya. Jeg vil ikke gå i detaljer, det er introduktion til mit oplæg. Mit oplæg er ikke et hadfuldt emne, som vi skal hakke på kvinder. A'udhu billah. Mit oplæg, eller de der serier, som jeg skal snakke om, det er fordi, jeg skal tale om, at vi har nogen i islam, som er så pragtfulde, at vi elsker dem. Og vi vil være der for dem. Min egen mor, mine koner, mine søstre. Også dem, som har solgt sig selv til islam. Fordi de vil ofre deres liv for deres egen børn. Og for islam generelt med opdragelse af deres egen børn. Muhammad sallallahu alaihi wasallam siger al-hadith, som er i... اللهم صل على محمد البداية والنهاية بين نمر 1 سيد نمر 72 عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه وأرضاه قال أبو سعيد الخدري هنسي قال خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم في أضحى أو في فطر محمد صلى الله عليه وسلم هنقول انتن اي i adha, det betyder efter slagtning. Eller slagtningsdag. Det betyder, hvornår er det? Hvornår er slagtningsdag? Stor id. Eller fitr. Og hvornår er fitr? Hvornår spiser man? Fordi vi indikerer, når du siger adha kommer og duha, dhaha. Det betyder nusuk, når du slagter. Og fitr, når du spiser. Og indikering for spisning, hvad skal der være før spisning? Jeg siger det der, så I kan lære ordene. Hvornår spiser man? Efter man er hvad? Efter siyam, efter man er spist, så hedder det på arabisk fitr. Og fatrin ila al-musalla, det betyder efter ramadan, den lille id. Vi har store id, og vi har lille id. Og fatrin ila al-musalla, han gik hen til musalla. Famarra ala al-nisa. Og det er derfor i id, man laver salat ikke i masjid, man laver det i fala, udenfor. I Danmark det er det lidt svært, fordi... I kan selv se vejret, hvordan den er. Mashallah, den er altid pragtfuld. Solen skinner aldrig. Og der er altid skøer. Så alhamdulillah, rabbil alamin. Så er der ikke så meget fitna. Famarra ala nisa, så gik han forbi kvinderne. Faqal, så sagde han. Ya ma'shar al nisa. Nation af kvinder. Tasaddaqn. I skal give almisser. فإني أريتكن أكثر أهل النار. Jeg har set jer, at I er de fleste af Jahannams beboere. Og nationen af kvinder. Betal sadaqa, betal almisser. Jeg har set jer, at I er de fleste af Jahannams beboere. En anden riwaya, en anden beretning, som ligger i muslim, hvor han siger sallallahu alaihi wasallam, tasaddaqn wa akthirna al-istighfar. I skal betale almisser,
Og så skal I sige selve istighfar i flertallet. Det betyder be om tilgivelse i flertallet. Nu kommer diskussionen mellem Muhammad og kvinderne. Så sagde de, فَقُلْنَا وَبِمَا يَا رَسُولَ اللَّهِ. Kvinderne svarer, hvorfor er profeten Allah? Har kvinderne ret til at svare tilbage? Naam. Hvis Muhammad sallallahu alaihi wasallam har hørt på, hvad kvinderne har svaret tilbage til ham, og det har de rummet Muhammad at høre, så er vi efterfølger Muhammad sallallahu alaihi wasallam, og vi skal kunne høre efter det, som Muhammad har hørt. فَقَالَتْ اِمْرَأَةٌ مِّنْهُنَّ جَزِلَهُ. Der kom der en kvinde, som svarer tilbage på Muhammad. Beskrivelse af hende hedder Jazilah. Jazilah betyder hår. Det betyder, at der var også nogle kvinder fra Muhammeds tid, der var hår. Når jeg siger hår, hår i moden. Og jeg kommer også til at snakke, har det noget hårdhed med manerer at gøre? Fordi der løber noget i omløb lige for tiden. Hvor der er nogen, der siger, bare du har manerer, så behøver du ikke have din. Og det her, det kommer af modernister. Plastikmuslimer. Som ved ikke en pind om islam. Hvor de siger, bare du studerer manerer. Manerer, det er ikke noget, man studerer. Manerer, det er noget, som er født, og noget, man bestræber sig efter. Zahiran wa batinan. Men vi lever i en tid, hvor hårdhed hos folk, det bliver betragtet som dårlig manerer. Men at sælge Allahs din hos dem, det vi snakker om, sælge Allahs din, ved at være en sko for kuffar. Ved du hvad betyder at være sko for kuffar? Ved du hvorfor jeg vælger ordet sko? Ikke fordi det er dårlige manerer. Fordi det eneste man kan bruge til at betræde på. Og når kuffar bruger nogle muslimer som sko, som de kan betræde sig på, og sige sådan der, gør sådan der, så bruger de dem som sko. Det er dårlige manerer. Fordi Allah har givet os et navn, som hedder muslim. Og lige efter islam, så har Allah givet dig noget, som hedder aziz. Ved du hvad aziz er? Kommer ordet al-aziz. Allahs navn al-aziz. Og du som muslim, du skal være aziz. Hvad betyder aziz? Mægtig. Hvad betyder mægtig? Hvis vi skal have det i ligesom simpel model. En der er lidt ophøj. Yani en muslim, han er bedre end en kafir. Mere kan det ikke ses. Du skal være bedre end kafir, selvom du har ikke magt. Men når du er i tale, så skal du ikke vise kafir, han er bedre end dig. Lad være med at være under ham, være over ham. Men når vi taler, vi er altid bange for, at kuffar, de skal sætte præg. Kan I huske hyler og prikker? Lad være med at sætte den forkerte, lige med hvem det er. Jeg personligt, jeg kan ikke lide, at kuffar taler om shia. Ved du hvorfor? Ikke fordi jeg har noget som sådan at for at beskytte shia. Fordi de siger shia, muslimer. Og hvem er det, de snakker om her? Muslimer, for dem de er ligeglade. De siger, at alle sammen er ens. Og dem, som de ønsker at hakke på, er islam. Kan I følge mig? Der var ikke engang, der sagde, jamen du er sunni, du skal ikke forsvare shia. Så jeg forsvarer ikke shia, jeg forsvarer islam. For dig, du skal ikke udtale dig om en muslim, lige hvem det er. Hvad vi har internt hos os, det klarer vi selv. Du skal bare tale om din beskidthed, og lad være med at tale noget om islam. Og det er derfor, at disse mennesker, de betragter hårdhed som dårlig manér. Nu skal vi lige snakke om her. فَقَالَتْ اِمْرَأَةٌ مِّنْهُنَّ جَزْلَهَ. Jazla betyder hår. Hun har en hård tone. Prøv at forestille dig, at Allah har givet dig sådan en kone, der har hård tone over for dig derhjemme. Vil du gerne se til brødrene, at din kone, hun er dårlig manér? Det vil du aldrig gøre.
Du siger alhamdulillah, Allah har givet os en kvinde, der har hård tone. Sådan er det bare. Er det ikke rigtigt? Men tingene har skiftet. وَمَا لَنَا يَا رَسُولَ اللَّهِ أَكْثَرَ أَهْلِ النَّارِ. Hvordan kan de være, og profeten Allah, vi er de fleste af Jahannams befolkning? قال, så svarer Muhammad s.a.w. تُكْثِرْنَا اللِّعَانِ. I forbander for meget. Kvinder forbander for meget. وَتَكْفُرْنَا الْعَشِيرُ. Og det her definition. تَكْفُرْنَا الْعَشِيرُ. I danner kufur på jeres mænd. Sæt gåsøjne over kufur på deres mænd, fordi jeg skal forklare, hvad det betyder. Og så siger han, وَمَا رَأَيْتُ مِنْ نَاقِصَاتِ عَقْلٍ وَدِينَ أَذْهَبْ لِلُبِّ الرَّجُلِ الْحَازِمِ مِنْ إِحْدَكُنْ. Jeg har ikke fundet nogen, som har mindre hjerne, hvor deres din er fortabt, mindre end for en mand, som har stramninger over sig selv, andet end jer. Hvad er det, du siger om Muhammad s.a.w.? Siger du, at kvinder har mindre hjerne? Og siger du, at kvinder har ikke noget din? Så kommer forklaringen her. قلنا وما نقصان ديننا. Hvad er det, du siger om profeten Allah? Hvad er نقصان ديننا? Hvad betyder det, at vores din er mangelfuld? Og vores hjerne er mindre? قال, så svarer han s.a.w. أليس شهادة المرأة مثل نصف شهادة الرجل؟ Når vi har videnskab i islam, så er to kvinder svaret til en mand. قلنا بلى, så svarer kvinderne, åh ja. قال, så sagde han, فذلك من نقصان عقلها. Derfor er de på grund af, hun er mangel i hjernen. Viden, at når hun skal være vidne, så skal det være to kvinder modsvar til en mand. Og jeg skal lige påpege en ting. At en kvinde, hun er vidne i en episode, ikke i zawaj, kun i, hvornår? Ja Allah. Hvornår må en kvinde være vidne, og hun svarer til to? Hun er en dommer, eller? Alle er en dommer. Jeg kan også være en dommer. Nej, men for eksempel, hvis nogen har lavet zina, eller... Det er ikke det, vi snakker om. I første omgang. Når man ved om hende, at hun er en god forholdende. Jalla, ja, shabab. Mashallah. I den offentlige. I den offentlige? Mhm. I lånkontrakter. Som den er nævnt i ayatul dayn. Når man låner, så siger Allah subhanahu wa ta'ala, hvis I ikke kan finde nogle mænd, så må jeg gerne bruge to kvinder og en mand. Og de kun i lånekontrakter. Er I med? Så du kan ikke komme i zawaj, og så siger du, jalla brødre, der er en, der skal lave nikah. Og så henter du Abu Shabab, så siger du, Abu Shabab, du er vidne. Og så siger du, Allah, jeg kan ikke finde en anden bror. Så går du ned i masjid, fordi mashallah, masjid er fyldt med kvinder nu. Der er flere til salat al-jum'a af kvinder, end der er for mænd. Omvending. Vi kommer også til at snakke om kvinderne, som bor udenfor mere, end de bor inde i deres hus. Det kommer vi til. Bidnillah. I den der serie, jeg skal nok lade være med at få lavet noget om det. Så henter du to søstre, til de skal være vidner. Den der aqid, den er batil. Selvom ahnaf siger, de er tilladt på grund af nogle øvrige ting. Men det er ikke korrekt. Fordi man kunne bruge det kun med konceptet, der hedder mænd i kontrakter. Men hvis det er, hvor mændene absolut er mangelfuld, så det er ijtihad. Så kan vi tale om det. Men som regel, det er i låne kontrakter. Og med hensyn til vidner, som har set episoden i zina, skal det være mænd, eller kan det også bruges kvinder? Nogle ulama siger absolut mænd. Hvorfor? Fordi kvinder, hvis det er hendes mand, hun skal vidne om, hvad siger hun så? Hun vil svæve på Allah og sætte sine 10 fingre. Wallah, jeg har set ham og det hele og alt. Hendes videnskab kan ikke bruges i det. Tilbage til hadith. Muhammad s.a.w. sagde, er det ikke, sallallahu alaihi wasallam, alaysa shahadatu al-mar'a mithlu nisfi shahadati ar-rajul?
er kvindens videnskab er ikke ligesom halvdelen af mandens videnskab, så svarer de bala, naam, det er korrekt. Qal, fadhalika min nuqsan i aqliha. Det er derfor, er det på grund af hendes mangel hjerne. Alaysa idha hadat wa lam tusalli wa lam tasum. Men når en kvinde, hun har sit menstruationsperiode, så forlader hun at bede, og så forlader hun at feste, så sagde de, bala, det er også korrekt. Qala fadhalika min nuqsan i diniha. Derfor har hun mangel på sin din. Og det er derfor, araber som regel bruger kun den øverste del af hadisen og siger, kvinder er mindre hjerne, og de har mangel på din. Og de forstår ikke hvorfor. Det er ikke fordi absolut, at hjernen er mangelfuld, a'udhu billah, men på grund af den at vidne, så må man ikke bruge en kvinde som en vidne helt i det her sammenhæng. Så skal det være to kvinder, der modsvarer en mand i det her. Og med hensyn til din, på grund af, hun forlader salat. Hun forlader salat. Og når hun forlader salat, og hun forlader at feste, så er der noget mangel i hendes din. Det betyder hensyn til hendes iman. Og det er derfor kvinder, det er bare en lille smule hjælp til kvinder. De kvinder, som har menstruationsperiode, de glemmer som regel Allah i den her periode. Hvorfor? Som regel så siger de, khalas, jeg skal ikke op til fajr, og jeg skal ikke lave ibadah, og jeg må ikke læse Quran. Så siger vi, hvem har sagt alt det her? Der er masser af ibadah, du kan lave. Udhkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala julubikum. I må gerne lave dhikr til Allah. Hvad er dhikr? Al ibadah er dhikr. Tasbih, tahlil, hamd, istighfar, hvor du siger la ilaha illallah wahdahu la sharika lah 2000 gange om dagen i ibadah. Istighfar, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah 10-20-30.000 gange om dagen, mashallah, hvor meget hasanat tror du kan tjene? Læs Al-Quran, det er ikke haram for en kvinde. Jeg ved godt hvordan det er i madhahib. Alle de ahadis, og I må gerne undersøge det. Og I må gerne, jeg giver et hver person af jer 10 år til at komme med en hadith til mig, som er sandfærdig, hasan. Jeg vil gerne gå med til en hasan hadith, der siger, at en kvinde, når hun har menstruation, hun må ikke læse Al-Quran. Alle er hadith, der er kommet, som siger, en kvinde, der har menstruation, hun må ikke læse Al-Quran, er da'if. Nogle af dem er påsat, og mange af dem er da'if. Og ikke kun da'if, da'if jidden. Og det er, at en kvinde, hun må ikke læse Al-Quran, er forkert. Og Imam al-Bukhari, alayhi rahmatullah, til hans madhab, der siger, at en kvinde har ret, og hun må gerne læse Al-Quran, selvom hun har menstruation. Jeg er en søster, og hendes menstruation var 10 dage. Og hun vil gerne repetere sin hifl, så siger vi til hende, du må slet ikke læse. Hvad så når man sover? Må man ikke læse ayat al-kursi? Det der, det passer ikke. Med al respekt til alle ulema, som har bygget deres fatwa på en kvinde, som har menstruation, må ikke læse al-Quran. Så siger de, hun må ikke læse, nogen siger, hun må ikke læse fra Quran direkte. Så siger vi, hvorfor? Fordi Allah siger i Quran, la yamassahu illa al-mutahharun. Ayah snakker om malaika. Allah snakker ikke med hensyn tahara som vidre. Gå til tafsir. Tafsir al-Qurtubi, Ibn Kathir, Razi, Jassas, alle tafsir. Læs alle tafsir med hensyn til en ayah, og den vil fortælle dig, ayah taler om en malaika. Men vi kan godt lide, når tingene er ligesom lagt frem. Du skal have wudu, bedst at have wudu. Selvfølgelig. Det er bedst at have wudu. Må en kvinde lave wudu, mens hun har sin menstruation? Naam. Det må hun godt. Hvorfor? Fordi Muhammad s.a.v. lave wudu, mens han havde janaba. Det er da det er fiqh. Mens han havde janaba. Og når Muhammad lavede, mens han havde janaba, så siger ulema, det er bedst for en kvinde også at lave wudu. Hvorfor? Så bliver hun lidt mere frisk. Og plus hun går ikke væk fra wudu som en ibadah for hende. Amen.
Ikke fordi hun bliver ren af det, overhovedet ikke. Men wudu er med til at gøre hende frisk, og plus hun husker ibadah. Salam alaikum. Er I med? Og det er derfor, skal en kvinde læse Qur'an? Naam, hun må gerne læse Qur'an. Hun må gerne læse fra Qur'an. Og hun skal bare holde sig væk fra at røre tallene eller ayat. Bare fra kanten, så kan hun blade. Må hun gerne røre Qur'an i sin hånd? Naam, det må hun godt. Og det er det, som Imam al-Bukhari, alayhi rahmatullah, han sagde i en hadith, hvor Aisha siger, كان رسول الله لت لتندى حديث صلى الله عليه وسلم كان رسول الله شو صلى الله عليه وسلم هاي كلام الصلاة على النبي محمد سيا من سمع اسمي ولم يصلي عليه فهو البخيل هم ده هو متنام وهن لو أك صلاة بوما هن ناي حسي بناي ما ناي ها سيد هاي ما بروبليم لا فيك نغست ligesom takbir, hvad er galt? Allahu akbar. Det er problemet, mange mennesker, vi går ligesom skjult. Du er en mand, du siger tingene som det er. Og når du siger Allahumma salli ala Muhammad, hører malaika. Allah subhanahu wa ta'ala kommer nogle andre malaika, opløfter det du siger, og lægger det frem til de øvrige malaika, og laver tasbih og tahlil for dig. Og hvis din nabo ikke har hørt det, at han skulle sige Allahumma salli ala Muhammad, så har du mindet ham om det, så siger han det, så har du optjent ajr, han har optjent ajr, ham der ved siden er optjent ajr. Alt hvad der ligger i masjid, væg, træer og det hele ved yawm al-qiyama vil sige det, inshallah. Så kan du se, du optjener masser af hasanat. Der er ikke noget galt. I vores din, det er kun bonus. Wallah. Allah siger i Quran, man dal ladhi yukridullaha qardan hasana, fayudha'ifahu lahu. Hvem er det, der kan give et lån til Allah subhanahu wa ta'ala, så vil Allah fortælle ranta. Ranta. Hvordan er rantene? Rantene, hvad sker der med ranta? Du ved godt, når du tager et lån 10.000, så bliver 10.000 til hvad? Til 20. Og lige pludselig, så bliver det bare ligesom 2 måneder. Hvad sker der så med den? Hvad bliver der efter 20.000? 100.000. Det bliver 100.000. Så siger Allah, man dal ladhi yuqridu Allah qardan hasana fayudha'ifahu lahu. Hvem er det, der vil give Allah et lån, så vil Allah fordoble, og tredoble, og firedoble, og seksdoble, og så videre. Fayudha'ifahu. I ajr er der mere belønning. Fordi når din niya er til Allah, så vil Allah give dig henhold til din niya. Der er ikke absolut. Nu har jeg glemt al-hadith, subhanallah. Ja, og mere. Aisha, na'am. Barakallahu fik. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hadithen er i Bukhari. وهن سيا كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقرأ القرآن في حجري وأنا حائض. لد. هن سيا محمد صلى الله عليه وسلم لست القرآن. وهن سهو وقت متسكو ويهام متسخشون. سيا البخاري. بس محمد هن لست القرآن. Og han havde en berøring af najasa, så var der noget, der er galt. Er vi enige om det? Vi stopper nu. Vi skal salat. Arbejde? Åh, mashallah, lukse 4 minutter. Så siger al-Bukhari, Muhammad vil aldrig nogensinde læse al-Quran, hvor han havde en berøring. Prøv at komme i din hånd, sheikh. Hvor din berøring er en mand, eller en bror, eller et eller andet, hvor kvinden, stillstand, hvor hun siger, wa huwa fi hujri. Hujri, det betyder, at du har hovedet på mit skød. Det betyder, at hans hoved var tæt på hvad? Er I med? Eller er I helt væk? Dem, der er ikke gift, de forstår ikke til den situation. I skal ikke leve i drømmeverden, nej? Det betyder, at hans hoved var tæt på mig og menstruationspladsen, hvis man kan sige det sådan der. Og så siger al-Bukhari, vil Muhammad læse og recitere Qur'an på den her måde? Overhovedet ikke. Men det gjorde han, fordi det var hvad? Det var tilladt. Og læg mærke til en anden ting. Der var en khumra. Khumra er sådan et stykke stof ind i masjid. Det er dem, som siger, at en kvinde, hun må ikke komme ind i masjid, hvis hun har menstruation. Det er også lige meget. Så sagde Aisha til Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Han sagde, hent lige al-khumra. Ahdhir al-khumra min al-masjid. Gå ind og hent den der khumra fra masjid. En mand, der taler med sin kone. Så sagde Aisha, ja Rasulallah, og profeten Allah,
inde i haed. Jeg har menstruation. Så blev Muhammad fred. Muhammad s.a.w. han blev fred. Så sagde han, og han ophøjede sin tone. Læs i Bukhari. Det er dem, som siger, manér, manér. De ved ikke engang, hvad manér. Wallah, definitionen af manér. De aner ikke, hvad manér er. Wallah, de er dem, der ikke har manér. Det er kuffarsko. Prøv at forestille dig, du har en definition, der hedder, det er kuffarsko. Prøv at forestille dig, at kuffar har kaldt dem ikko. Ikko, det er den der sko-type. Ja, kender du ikko? Wallah, jeg tror ikke engang, de er ikko. Jeg tror, de er billige modeller. Ikko er meget dyre model, subhanallah. Så sagde hun, ja Rasulallah, inni ha'ad, og profeten Allah, jeg har menstruation. Så ophæv man, Muhammad s.a.v. sin stemme. Har man ret til at hæve sin stemme over for sin kone? De er ejb, dårlige manerer. Det gjorde din profet. Han sagde til Aisha, inna haydatak i laysat fiyadik. Han råbte af hende. Han sagde til hende, din menstruation er ikke i din hånd. Gå ind og hente, din menstruation sidder ikke i din hånd. Gå ind og hente hadisen i Bukhari, så det, hvis der er nogen, der er i tvivl, gå til Bukhari, og så studerer noget om din profet. Der er mange, der tror, at Muhammad s.a.v. han kom op i minbar, han siger, ayyuhannas, åh mennesker. Hadisen i Bukhari, Muhammad s.a.v. når han kom op i minbar, så beskriver det, kanaha fuqiha fi wajhi ar-rumman, ligesom granatæble er eksploderet op i hans hoved. Hvad granatæble? Det er sådan en rødlig, med lidt mere farvning, og så siger de, at hans ansigt er ligesom, den er ved at eksplodere. Du ved godt, er fred. Og så siger ham, der beskriver hadisen, og han er ligesom Mundhir Jaysh. Når han taler, ligesom han taler til hvem? Til hvem? Jaysh. Hvem er Jaysh? Militær. Hvordan taler man til militær? Yalla shabab, kom, vi skal ud og løbe. Er det sådan, I taler til militær? Hvordan taler I til militær? Huh? Hårdt. Og så siger han, ka'annahu mundhiru jaysh yaqulu sabbahakum wa massakum. Han siger til ligesom en militær mand, der siger, kom on, god aften. Det ved godt, i tale, så ligesom i hårdt tale. Hvorfor? Hvad har vi brug for den hadith? Hvad forstår I ved den hadith? Hvad er det, I forstår i det her ord? Hvad forstår du ved den der hadith? Bare sådan kort. Hvad forstår du? Den skal være hård. Hvorfor skulle Muhammad være hård i tale i minbar, når det er fredagsbøn? Fordi han skal opkrikke folk. Det er ham først. De skal rystes. Det er fordi, der er et budskab. Og budskab, hvornår når det frem til folket? Jeg har været til khutbah jumma en gang. Ham der oppe i minbar, han er ikke så høj i Egypten. Og de har lavet en minbar, jeg tror der var 30 trin. Prøv at forestille dig, 30 trin. Og så kommer den der til at være højere, forstår du? Det er en kæmpe masjid. Jeg står og kigger, hvor er ham der imamen? Imamen var 1,50, jeg tror han var dværg. Og så, jeg kunne bare se, du ved godt, den der imam, der stikker op, han sagde, han sidder derop. Og så han har den der lyse stemme, kan jeg ikke det der? Lyse stemme. Inna alhamdulillah. Og så var han væk. Mahmadahu. Så var han væk. Så var han væk. Så sagde jeg til mig selv, wallahi, hvis jeg bliver i den der masjid 10 minutter, enten går jeg op og smager ham, eller så må jeg bare forlade masjid. Hvad gjorde jeg? Så tog jeg bare ud og fandt en anden masjid. Hvorfor? Ha? Khair inshallah, vi stopper nu, og så vi laver salat, så vender vi tilbage i bidden Allah ta'ala. Wa iyyakum inshallah. Vi stopper nu, og så kommer vi tilbage til salat. Bismillah. Fortsætter inshallah. Tilbage til det, som Muhammad s.a.v. sagde. Det bliver sjovt. Klart til sukkerin. Lad skubbe dem her, eller? Muhammad s.a.v. eller som Aisha radiyallahu anha sagde, at Muhammad s.a.v. læste al-Quran, mens han havde sit hoved på mit skød. Og ud fra det har ulama indikeret, blandt dem har Ibn Bukhari radiyallahu anhu arda wa rahimahullah, imam al-muhadithin, sagde at Muhammad vil aldrig nogensinde recitere Quran eller læse en Quran i berøring af najas, eller berøring der er noget der er beskidt.
Og når Aisha beskriver det her, så er det ligesom en indikering. Dem som siger, at en kvinde, som har menstruation, hun må slet ikke lave noget som helst i form af læsning af Koran eller ibadah eller noget som helst, det er forkert. Der er en kvinde, det eneste hun skal forlade, det er salat og siyam. Det betyder, at disse handlinger, som er obligatorisk for hende at udfylde, det vil sige disse søjler. Men alle de øvrige handlinger, det må en kvinde, som har menstruation, godt gøre, og der er ikke noget galt i det overhovedet. Tilbage til hadisen, som vi startede med at nævne. Og Muhammad s.a.w. sagde to ting, hvor han sagde, I skal betale sadaqa på grund af to ting. Tukthirna li'an, I forbander for meget. Hvad er det som kvinder som regel forbander for meget? Forbandelse er som regel hos kvinder, er over deres børn, over deres familie, over deres mænd. Desværre, der er mange kvinder, der er ramt af en sygdom. Når de suger på en, så bander de på personen. Yani, hvad jeg siger, Allah il'anu. Må Allah forbande ham. Og det er derfor en kvinde, hvis hun ikke opnår nogle ting hos sin mand, hvad siger hun så? Må Allah forbande ham. Selvfølgelig, hun siger det ikke foran ham og direkte, men hun siger det som regel, hvornår? Når han er vendt ud af huset. Når han er kommet ud af huset, så kommer hun og forbander sin mand. Og som regel, nogle af kvinder forbander deres børn. Og det er det, der ligger til at være farligt. Hvor kvinderne som regel, når de suger på deres børn, så råber de af deres børn, og så forbander de børnene ved at sige, Allah in'anak. Må Allah forbande dig. Hvorfor gør du det? Hvorfor er du med til at lade Allahs la'na være på dit barn? Hvad så hvis den her øjeblik er sa'atu ijaba, et øjeblik hvor Allah accepterer det, og så vil forbandelse være over dit barn? Og det er derfor Muhammad s.a.w. advarer, at om, pas på med at forbande. Og en af definitioner som Muhammad gav til kvinder, hvor han sagde, tukthirna la'n, I forbander for meget. Og ud af det siger ulema, at der de er blandt dem, som forbander mere end mænd. For derfor Muhammad, når han snakker på vegne af Allah, subhanahu wa ta'ala, og det har han fået det at vide af Allah. Så der er ikke nogen, der kan komme og sige, wallahi, det er noget, der ikke passer. Fordi det er sandfærdigt. Det er tro. Det er noget, som kommer af Allah. Så om de vil kendes ved det eller ej, det er ikke vores problem. Men en af de beretninger, hvor Muhammad siger, han sagde, tukthirna la'n. Jeres forbandelse er mest. Så det er derfor et rådgivning til et hvert søster, der frygter Allah dag og nat, sammen med folk eller alene, i åbenlyst tilstand og i skjult tilstand. Pas på med at bruge den der tung til forbandelse. Og specielt over for jeres børn. Jeg kan huske, der hvor jeg kommer fra, der var en, der sagde til sit barn, Allah may rajak, må Allah lade dig ikke vende tilbage. Og Allah har hørt hendes dua. Han kom ikke tilbage. Han blev kørt ned på vejen. Og så begyndte hun at lave dua på sig selv. Må Allah forbande mig, må Allah fjerne mig. Hvad nytter det? Yawma la yanfa'u nadam. På et tidspunkt, hvor menneskerne kommer til at spise deres fingre, fordi de har fortrudt det. Og fortrydningstidspunktet er for sent. Ligesom kuffar. Kuffar, når de falder i jahannam, og de kan se, at Jannah er sandfærdigt, og Jahannam er sandfærdigt, og de havner inde i Jahannam, så siger det til Allah, oh Allah, lad os komme tilbage, lad os vende tilbage, så vi kan handle korrekt. Og så begynder de at spise deres fingre af nadam. Fortrydelse. Jeg har fortrudt, hvad jeg har gjort. Vi har fortrudt, hvad vi har gjort. Men hvad nytter det? Hvad er det, de kan nytte et menneske, at du har fortrudt det bagefter?
Når jeg har bandet på en person, yani når en kvinde stiller sig over for en mand, fordi hun er sur på ham, og så siger hun til sin mand, må Allah forbande dig, må Allah hade dig, må Allah skade dig. Og bagefter, efter der går en halv time, så siger hun, skat, tilgiv mig lige. Han siger, tilgiv dig, du er talig, talig, talig. Du er skilt, skilt, skilt. Det er da klart. Selvfølgelig, hvis han er en mand. Der er ingen mennesker på den her jord, der vil kunne tolerere, at en kvinde stiller sig op og begynder at tale sådan til en mand. Og når vi snakker om en mand, så taler vi definitionen af en mand i henhold til islam. Vi snakker ikke definitionen af en mand i henhold til, at han er mand af hankøn. Der er forskel. Er I med? Fordi at hver et hankøn, den har sin egen definition. Det er ikke det, vi taler om. Men islam har lavet et helt definition af en mand. Det er den, jeg taler om. Så det skal vi holde os til. Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ud fra den hadith, hvor han sagde, I forbander for meget. Så kommer din næste, wa takfuruna al-ashir. I danner kufur på ashir. Hvem er ashir? Det er mand. Takfurna al-ashir, det betyder, når en mand han laver gode gerninger, så er I med til at benægte de gode gerninger, oftest. Og sådan er det. Jeg kan huske det fra, da vi var små. Altså, mashallah, min far knokler hele dagen. Han arbejder fra klokken tidligt om morgenen, og han kommer sen om aftenen. Og det var godt i vores land, når man knokler, man kommer hjem, hvor benene er hævet på grund af varmen, og man har stået på benene hele dagen osv. Og så prøv at forestille dig, kvinden er ikke modtagelig for manden, forstår du? Ja, når han kommer hjem, så henter hun sådan det hedder, ligesom en balje, fyldt op med vand og salt, og lægger hans fødder i, og masserer den, tager godt imod ham, laver hans asha, hans mad, sørger for børnene lagt i seng, har udsmykket sig selv, og hun er klar til sin mand. Der er mange af jer, der siger, hvor de der er henne i verden, de eksisterer. Hvis man er gudfrygtig, de eksisterer. Fordi vi stammer fra Muhammeds skole, fordi det her, de stammer fra Muhammeds skole. Sallallahu alaihi wasallam. Islam er ikke død. Der er mange mennesker, der siger, hvor er det her hen? Der er ikke nogen søstre, der er ikke nogen. Der var en, der sagde til mig, der er ikke nogen søstre, der er rene. Der var en eller anden, der hævde det. Det er en del år siden. Jeg sagde til ham, er der ikke nogen søstre, der er rene? Han sagde, nej, det er der ikke. Så sagde jeg, fint nok, må vi ikke tælle den sammen? Han sagde, hvordan tæller den? Jeg sagde, min søster og din søster, er de rene eller beskidte? Han sagde, de er rene. Så sagde jeg, min mor og din mor, er de rene eller beskidte? Han sagde, nej, de er rene. Så sagde jeg, min moster og din moster, er de rene eller beskidte? Din faster og min faster, nej, de er rene. Så siger jeg, når du hævder om noget, så skal du komme med et modsvar på det. Der er khair i Muhammeds nation. Man skal kigge positivt, hvad der ligger i ummah. Der er stadigvæk, og der er mange søstre, der frygter Allah. Selvom modernisterne vasker hendes hjerne. Desværre, jeg er ikke bange for kuffar vasker hjernen af en søster. Men jeg er bange for, at modernisterne vasker en hjerne af en søster. Fordi en kafir, det kan jeg hurtigt vende af med, at kafir kommer med noget beskidt. Men når en modernist, han begynder at tale om Allahs din, på de mest mærkelige måden uden viden, det er det, der sidder fast. Og så synes hun, fordi hvordan er folket nu? Folk er mere tilbøjelige til let arbejde, ligesom Ahbash. Jeg spurgte i gamle dage, vi havde nogen i Ringsted, som lidt familieforhold. Sådan nogle søstre. Jeg sagde til dem, hvorfor går I hos Ahbash? Den ene af dem kigger på mig, så sagde hun, skal vi være ærlige? Vi vil gerne være religiøse. Men jeres religion, den er hård. Kan I forstå ideen? Hvad er forskel? Hun sagde, Ahbash, yani hijab og make-up. Hijab og make-up. Hijab og parfum. Hijab og høj hælsko. Huh? Luks. Hijab og danse. Fest og farver. Hygge.
Hvis vi kigger på Hizb al-Tahrir, hvorfor vælger folk Hizb al-Tahrir? Fordi fokuseringen på Hizb al-Tahrir er filosofisk. Diskussion. Hvad er det folk i Danmark elsker? Gå ind på Fitnabook og kig. Din ene klam efter den anden skriver din mest mærkelige ting. Copy paste. Han forstår ikke hvad indhold. Han ved ikke engang hvad han siger. Akhi, der er uenighed blandt øl. Han ved ikke engang hvad uenighed og enighed er. Yani, hvis du skriver la ilaha illallah, det betyder sådan, så siger han, der er uenighed blandt ulama. Wallahi, seriøs. Hvorfor hizb? Hizb intellektuel. Yani, når jeg sidder sammen med min bror, Abu Hafs her, bare et nævn eller andet, så kan vi intellektuelt diskutere. Har du hørt den sidste tale af Thomas Blair, eller hvad han hedder? Hvad hedder han der? Blair? Hvad hedder han? Tony Blair. Tony Blair. Har du hørt den sidste? Så siger han, Muhammad Naam og hans værk, som han har sagt der, det betyder, helvede med Tony Blair. Har du hørt hende der, hvad hedder hende der, der skrev om jer i media? Hvad hedder hun? Ja, hende der, idioten der. Hvis vi taler om hende, jeg er ligeglad. En muslim, han skal ikke have sådan en kigger og kigge ned på det her beskidte. Yani, du ved godt, der er klassificeringer også af dyr. Forstår du? Allah subhanahu wa ta'ala har givet os de bedste dyr, som vi skal kigge på og spise og smage. Og grise, den skal vi bare lade til side eller smide den udenfor. Og det er derfor, disse former for typer af kuffar, som er beskidte, og deres klassificeringer af dyr. Allah siger i Koran, innahum kal an'am. Det er ikke fordi Abu Ahmed er grov eller har dårlige manerer. Allah nævner dem i Koran, hvor han siger, innahum kal an'am. De er ligesom dyr. Bal adallu sabila. Men værre end dyr. Er I med? Og det er derfor klassificeringer af dyr. Når du siger Asadullah, så siger du, at løven af Allah, det blev beskrevet som noget godt, metaforisk. Men når du siger om et person, khanzir, et svin, domus, kald du hvad du vil, så det er nedtagende ned en hund. Når du kalder en person for en hund, så er det fordi, at den her form for dyr er hvad? Dårlig af slagsen. Vi må ikke spise det. Vi må ikke røre det. Vi må ikke komme i nærheden af det. Vi må ikke bruge det på vores tunge. Hvorfor? Fordi det er beskidte. Og de her navne, som de kalder intellektuelle samtaler, jeg er da ligeglad at bruge tid på media. Det er en kamp mod islam. Jeg kan sidde og komme med alle mulige ting om den der frimoren. Kender I det der gruppe der, frimoren? Illimati, eller hvad det hedder det der, alle det der gruppe, bla bla bla. Jeg kan sidde og bruge oceaner tid. Jeg har læst masser af bøger om dem. Spiller tid. Og jeg læste den ene på efter. Du ved, jeg tvang mig selv. Kender du det der? Ja, spændende. Nah. Det sidste, jeg fik ondt i hovedet. Jeg sagde, hvem gider at bruge tid på det der? Åbenbart mig. Fordi jeg vil gerne vide lidt om den. For at se, hvad er det folk bruger deres tid på. Jeg fandt ud af det. Alhamdulillah. Hvis du har islam, som er ren, omringet af noget, som er beskyttet, så har du ikke brug for noget af det andet. Fordi du kan altid skelne mellem haq og batil. Yani Muhammad s.a.w., når han har puttet tawhid, og han har givet muslimerne den sandfærdige iman i deres handling, så har der været frygt om, de var romerne, eller om de var fra Persien. Og romerne har deres egen civilisationer, og Persien har deres egen civilisationer, og så kan du snakke om de øvrige, hvad de havde. Og det er det samme, vi har i Europa. Lige meget hvad kuffar har og tænker sig, at de skal klare godt gøre, så skal vi kigge på vores islam. Har vi den rigtige islam? Og det er derfor, folk vælger hizb. Fordi hizb kræver ikke meget. Yani, du er sufi, godt. Shi'i, godt. Ash'ari, godt. Ha? Maturidi, godt. Men ikke salafi. Du må ikke være salafi. Fordi når du er salafi i aqida, så kommer du til at sparke dem i hovedet med det samme. Hvorfor? Fordi din aqida og deres aqida er forskellige. De kan ikke matches. Huerne kan ikke være sammen. Yani, du kan ikke komme og så sætte ingeniører
herop, og så henter du en, der arbejder som maskinmester dernede, og så siger, sidde sammen med ingeniører og klargøre nogle tegninger og ting og sager. Det kan ikke matches. Din aqida er i henhold til ahles sunnah og jama'ah. Det kan ikke matches deres. Modsætninger. På alle aspekter. Forståelse. Definition af aql. Aql, hjernen. Hvordan ahles sunnah kigger på hjernen, er anderledes hvad disse mu'tazila al-judud, den nye modernister, den nye mu'tazila fornyer i islam. Det kan godt være, at de ikke ligner mu'tazila 100%, men der er meget i'tizal, der er meget fornyelse i deres din. Og hvad er der mere? Hos dem islam er shopping center. Kender I shopping center? Ligesom fields. Islam hos Hizb al-Tahrir er ligesom shopping center. Du går ind i shopping center, så kan du selv vælge. Hvordan? Yani, hvad har du lyst til? Musik? Ibn Hazm siger de til dig. Khalas, det er min holdning. Der er to holdninger, 3-4, så shopper jeg. Hvad vil du? Hvad har du lyst til? Så siger du, Abu Hanifa siger, Nabid, vin er tilladt, hvis du bliver ligesom, du har fået hække, at du kan drikke det. Eller, at Nabid er tilladt i kuffars land. Og Nabid kan være, det er da de løgn, men de begynder at krave hos nogle ahnaf, som er fejlagtige gjort det, og siger, at vin er tilladt. Forstår I? Det er ikke fordi Abu Hanifa, når de siger ahnaf, eller Abu Hanifa, de lyver, der var en, der sagde Abu Hanifa, siger, kom Abu Hanifa, kom. Jeg kender sikkert arbejder, jeg ved, hvad det er, kom. Nogle ahnaf, sagde hvem? Nogle ahnaf, yani, en sheikh i Spanien, han er homo, og han har tænkt sig at åbne en masjid for homo, og så siger vi, der er to handlinger. Enten har du lyst til at være homo, ellers har du ikke lyst til at være homo. Det er korrekt. Der er en i Spanien, han er homo. Er I med? Det betyder, at nu er der to handlinger med homo. At enten har du lyst til, eller der er to handlinger. Så kigger man sig i shoppe. Så hvad er det mere khamr? Hvad er det næste? Zina? Jamen du er mut'a. Hvad er problemet? Shia er en femte madhab. Ja'far er til dig. Så du kan bare, naam. Wallahi al-azim, akhi. Hvad er problemet? Det er en handling hos sahaba. De siger, der er nogle sahaba, der har tilladt at lave mut'a. Hvad er problemet? Så kom med din søster, lad mig lave mut'a med din søster. Hizbi, hvis du tillader mut'a og siger, der er en acceptabel handling, så kom, lad mig omtale med din søster, om mut'a er halal. Har jeg fortalt jer om en gang, jeg har haft en diskussion med en shi'i? En, der hedder doktor eller noget. Han er fra Irak. Det var, de skete i Avnstrup. De har hentet ham for at diskutere med mig, så sagde ham der, Abu Ahmed, vi kan ikke klare ham. Så jeg kom, så sagde han, og så sagde han, I laver tawassul, og I laver din og den. Der sad bare mange mennesker, ældre her. Så jeg prøver at se her, vi gør det meget kort. Du er shi'i, og jeg er sunni. Er vi enige om det? Han sagde, na'am. Så her, skal du høre her. Hvis du accepterer en ting, wallahi, fra nu af, jeg vil erklære foran alle mennesker herover, at jeg vil være shi'i ligesom dig. Men fortæl mig, at du accepterer det foran alle, og det kommer til at foregå foran alle. Han sagde, na'am, det vil vi. Så jeg finder. Jeg vidste godt, at han havde en søster og en mor. Så sagde jeg, prøv at se her. Jeg vil gerne lave mut'a med din søster først, og så vil jeg lave mut'a med din mor bagefter. Og jeg betaler 200 kroner for din søster, og 500 kroner til din mor foran dig. Og så går jeg ind på værelset, og når jeg kommer ud, og hvis du accepterer det, og du bliver ved med at stå her, så vil jeg erklære mig til at være shi'i. Han rejste op og gik. Hvad er det for en din? Hvad er det for nogle mennesker, som kalder til noget, de vil ikke engang selv acceptere? Er I med? Og det er derfor, at der er nogen, der siger, at de er ydmygelse og gør det sådan der. Nej, det er ikke ydmygelse. Det er tværtimod for at fortælle dem, hvad deres fejlagtige er. Og der kom en gang en al-Habashi, hvor han sagde, ikhtilat er tilladt. Og på grund af den hadith i Sahih Muslim, er jo mumra'atin mughayyabatin anha, en hver kvinde, hvor hendes mand er ikke derover, så må to mennesker komme hen til hende. Jeg forklarer ham, at jeg sagde, at de der to mennesker, de skal komme, så er ikke shaitan. Så sad han sammen med mig, det var i Helsingør. Så sagde jeg til ham, hvor er din kone hen? Han sagde, hun er hjem. Så sagde jeg, fint nok, du bliver her, og jeg henter en bror, så kører jeg hjem til dig, og vi sidder og venter på, du skal komme hjem, inshallah, om 2 timer. Så sidder jeg sammen med min ven, sammen med din kone. Vil du tillade det? Så rejser han op og kigger. Så sagde, lad være med at kalde til noget, som du ikke engang selv vil acceptere. I sharia, vi har en forhindring. Kender I det der forhindringsbane?
Yani Allah siger i Koran, وَلَا تَقْرَبُ الزِّنَا. Lad være med at komme i nærheden af zina. Det betyder, alt der kan tiltrække en mand til zina, vi skal ikke komme i nærheden af det. Og ikhtilat at mix i hvilken farve det er, og hvordan det er, vi skal helst undgå det. Selvfølgelig der er nogen, der siger i haram, man kan være, naam, vi snakker ikke mix, men jeg sagde i en lukket samfund, i en lukket rum, helst undgå det, helst undgå fitna, helst undgå alt det her, for din egen bedste, lukke shaitan væk, og det er derfor vi skal. Og Muhammad sallallahu alaihi wasallam, når han sagde med hensyn til, wa takfurna al-ashir, når en mand han udarbejder, er det ikke varmt, eller er det bare mig, der har det sådan lidt varmt? Er det kun mig, fordi jeg stadig har syg, subhanallah. Takfurna al-ashir, idana kufur på ashir. Når en mand han laver et handel, og lige pludselig man laver en lille fejl, eller en lille ting, som ikke matcher det du har i dit hoved, så gør du sådan der. Så vender du hele skib, og så kaster du det imod ham, og så siger du til ham, jeg har aldrig nogensinde set noget godt fra dig. Så er der mange søstre, der siger, Abu Ahmad, må overdriver du. Nej, det er ikke mig, der siger det. Det er Muhammad sallallahu alaihi wasallam, der siger det. Muhammad sallallahu alaihi wasallam, an Jabir, radiyallahu anhu wa arda, han sagde, shahidtu salata med Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Jeg har set, eller jeg har været sammen med Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hvor han har udført salat. Fi yawm i'id, i en i'id dag, fabada abu salat qabla al-khutba. Og han har startet med salat, før han lavede khutba. Begrejre adhanen eller iqama. Uden at der skal være adhan, kaldes det til adhan eller iqama. Og hermed kan man sige, at salat al-eid, den har hverken adhan eller iqama. Falamma qada salat, når han blev færdig med salat, qama mutawakkian ala Bilal. Han rejste op, og han brugte Bilal, fordi han var dårlig, og han brugte Bilal til at gå sammen. Fahamad Allah wa athna alay. Han takkede Allah, og han fortalte det bedste om Allah subhanahu wa ta'ala. Wa wa'adha an-nas, og han fortalte folket. Wa dhakkarahum wa hathahum ala ta'atih. Og han fortalte dem, hvordan de skal acceptere Allah, og handle i henhold til Allahs lov. Thumma mala wa madha ila an-nisa, wa ma'ahu Bilal, fa'amarahunna bi taqwa Allah. Så gik han sammen med Bilal over til kvinderne. Dengang der var ikke højtaler, så han gik ned til kvinderne. ومعه بلال وهن هذا بلال مسا فأمرهن بتقوى الله هن جاهن تغضين أتسكفرت الله ووعظهن وذكرهن هن جاهن وعظ غضين وذكرهن بمنسا وحمد الله وأثنى عليه هن تاجل الله وهن فتلت بستهم الله ثم حثهم على طاعته وهن ها أفرا تدسكهن ليهن هل تلف الله أنسك ثم قال سساهم تصدقنا او كبنا بتيل المسا فإن أكثر كنا حطب جهنم تفليس تأيا كما تأذى جهنمس تخيا فقالت امرأة من سفلة النساء سصفاين كبنا أدي لو ستيتوس أكبنا سفعاء الخدين هين سكنا اعصوره او لتمي غليده بما يا رسول الله ودن او خفيتنا الله قال تكثرنا الشكاتا وتكفرنا العشير تكثرنا الشكاتا ابغاكايا فماو او الى وكفر بياس عشير بياس من فجعلنا ينزعن قلائدهن واقطرهن سبجند اتاداس guld, som de har omkring deres hænder og omkring deres hals. وخواتمهن og deres ringe. يقذفنه في ثوب بلال. Bilal løftede sin thawb, sin trøje, så begyndte jeg at kaste derover, og så siger han, يتصدقنا به, så begyndte jeg at betale sadaqa. Hvad er det, man forstår ud af den hadith? Muhammad lavede khutba til mændene og lavede khutba til kvinder, fordi lyden kunne ikke nå den. Og han brugte Bilal, og han fortalte om salat al-eid, der er hverken adhan eller iqama. Og det er de kvinder, som svarer tilbage på Muhammad, som blev beskrevet af den hadith. Det var en kvinde, Safa'ul Khaddain. Hendes ansigt var synlig.
Og det her, det er ved døden af Muhammad s.a.w. og noget nærmer sig af det hans død s.a.w. Og det er derfor dem, som bruger den hadith, de bruger, at de er tilladt for en kvinde at vise sit ansigt i modsætning af den anden holdning, som siger, at en kvinde må gerne dække sit ansigt. Og altid, I skal huske, når der er to holdninger, og begge to er stærke, så bruger din ene gruppe den anden ligesom for at modarbejde det. Så siger dem, som siger niqab er wajib, det er det, vi kalder det på arabisk nukta. Det betyder noget, man kan bruge, ikke for sjov, men noget, man kan smage, hvordan ulama definerer tingene. Dem, som siger niqab er wajib, så siger de i hadisen indikering safarat al-nisa, en lav status, det betyder, hun er. Hvad er man, når man har lav status? Hvem sagde slave? Har vi en skjult en dernede? Alhamdulillah. Vores formand, han er kommet. Alhamdulillah. Må Allah belønne ham i al-jannah, jeg siger. Husk ham i hans dua, jeg siger. Når en kvinde kommer af en lav status, så sagde de direkte, at hun er en slave. Og en slave, ifølge sharia, hun skal ikke ligne hvem? En, der er befriet. Så hun skal ikke dække deres ansigt. Og så siger hadisen, Safa'ul Khaddain. Safa'ul Khaddain, det betyder, at det er en beskrivelse af ansigtet. Og hvem er det, der fortæller hadisen? Jabir. Det betyder, at Jabir på en afstand, han kunne se, hvordan hendes udseende kunne se ud. Safa'ul Khaddain, og så siger han lidt mere mørkt, og så er der en lille smule rødlig i det. Det betyder, at Jabir har kigget rigtig godt efter. Er I med? Så siger de, han har kigget på en, der er jariya, det betyder en slavin. Så siger den anden part, dem som siger, niqab er ikke wajib, det der de er ukorrekt. Hvis hun var jariya, så vil de ud af hadisen fortælle, ikke en, der er lav status, så vil de sige, al-jariya eller en jariya fra folket. Og en jariya, hun vil aldrig svare på en samling af kvinder, hvor de er harar befriet. Aldrig nogensinde. Men mindre, at hvem er det, der giver tilladelse? Nej. Deres herre. Ejeren. Er I med? En, som er en slave, vil aldrig nogensinde tale. Det betyder, at tingene kører hvad? Ping-pong hele vejen igen. Ikke fordi vi skal diskutere, men det er bare for, at I kan få ligesom en smag, hvordan uenighed kan være hos ulama. Så siger Muhammad s.a.w. I skal betale almisser. Kom af med jeres almisser. Rens jer. Hvorfor? Fordi Muhammad s.a.w. sagde i hadith sahih, As-sadaqa tutfi'u ghadab al-rab. As-sadaqa tutfi'u ghadab al-rab. Almisser slukker Allahs fred. Hvad betyder det? Det betyder, at Allah subhanahu wa ta'ala, når han er fred, og du betaler almisse, så vil hans fred være ligesom slukket over for dig. Så du er med til at slukke Allahs fred, som skal være over for dig. Og det er derfor, han sagde sallallahu alaihi wasallam, Tasaddaqna fa inna akthara kunna hatabu jahannam. Åh, kvinder, betal sadaqa, betal almisse, fordi I kommer til at være ligesom stamtræerne, som bliver brændt i Jahannam. Wallah beskyldes. Hatab i Jahannam. Hatab, det betyder, at det er brand, man bruger, når man skal tænde et bål. Og så siger han, I kommer til at være de brand, der skal bruges til at antænde et bål. Wallah beskyldes. Så svarer hende der kvinden. Hvorfor? Og derfor siger ulama, en kvinde, som er jariya, hun vil være ligeglad, fordi hun ikke vil være gift jo. Som regel, når hun er ejer af en mester, så er hun under ham, så han vil benytte sig af hende. Og det er en anden indikerer. Så svarer hun, hvorfor er profeten Allah? Så sagde han, tuksirna shika, I brokker jer for mig. Hvad betyder det at brokke sig? Hvad betyder definitionen, jeg brokker mig? Når jeg siger til dig, personen her brokker sig. Hvad betyder at brokke sig? Hvad betyder det?
Nej, ikke stop. Vi skal lige have definition af at brokke sig. Hvad betyder at jeg brokker mig? Hvornår brokker man sig? Hvem siger utilfreds? Nej. Når man er utilfreds, og det er derfor, at i den, som Muhammad sallallahu alaihi wasallam snakker om, utilfreds, fordi tit og ofte man kan være utilfreds med sig selv. Når du står på spejlet og kigger du på din mave som en mand, og så siger du, MashaAllah, hvor siger jeg lækker du ud, og du har sat Arnold Schweizninger og spillet det over for dig. Ha? Eller hvad gør man? Er det det, man er utilfreds, eller hvilken aspekt vi taler om her? Islam, hvad er det for noget utilfreds, som kvinderne er utaknemmelige over? Det er det, jeg vil ramme. Hvilken? Det ting, man gør for dem. Du er ikke gift, åbenbart. Dem, der er gift, de burde vide det, jeg siger. Tiden. Er du gift? For nylig, ja? For nylig, så? Det kan jeg mærke. Du har ikke oplevet det i lang tid, jeg siger. Inshallah, når du har været ligesom mig 15-16 år, så bliver du dræbt, jeg siger. Du er gift, ikke også? Nej. Ikke endnu? Inshallah, du er flere. Dem, der er gift. Er du gift, ikke også? Hvor lang tid har du været gift? Et år. Ny. Vi skal nu af de gamle. Dem, som sidder sådan der og slår for sig selv. Nej, seriøst. Hvornår? Som regel, der er klassificeringer af utilfredshed. Nogle gange, Allahs qadar rammer en, ja, mashaykh. Allah subhanahu wa ta'ala, ligesom Allah har ramt fattigdom over Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Han havde ni huse, så siger Aisha radiyallahu anha, hadithen i Bukhari, yamurru alayna al-hilal, thumma al-hilal, thumma al-hilal, fala yu'adu fi bayti rasulillahi nar. Der kommer din ene mund, efter den anden, efter den tredje, det betyder 3 måneder, så bliver der ikke antændt noget bål hos Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ved du hvad det betyder? Der blev ikke lavet mad. Hvorfor? Er det fordi de er dogne, de ikke gider lave mad? Fattigdom. Hvad er det der skete mellem Muhammad og hans koner? De kommer og samler sig, og de vil gerne brokke sig, de vil gerne have penge. Nej, kvinder er kvinder, jeg siger. Det er deres måde at være på. I kan ikke lave kvinder om. I skal ikke tro, at Muhammads koner er anderledes end nogle andre kvinder. Det eneste, der er anderledes ved dem, er, at de er vores mødre, og Allah opløfter den status. Er I med? Og Allah subhanahu wa ta'ala har givet Khadija en højere status, og en anden hadith, Allah har givet Aisha ligesom en fordel over dem alle sammen. Men det er ikke det, vi skal sidde og diskutere. Vi snakker om kvindens instinkt som en kvinde. Der ligger det til at være på samme fod. For de brokker sig, at de vil gerne have nafaka. Så bliver Muhammad sallallahu alaihi wasallam sur, og så svarer Allah tilbage, hvis I vil og ønsker at have dunya som jeres liv, så kom, så skal jeg nok give jer talak. Så vil Allah erstatte jer med nogle andre kvinder, jomfru og ikke jomfru, som er gudfrygtig og er nogen, som accepterer Muhammad sallallahu alaihi wasallam, som han er, under brokser. Til det, der lægger til forskel, nogle af mennesker blev ramt af Allahs skabninger, hvad Allah ønsker. Fattigdom. Han var rig, lige pludselig han bliver fattig. Når kvinden på det her plan begynder at brokke sig over situationen, som de har havnet i, og ikke accepterer det, allerede her, de går helt galt. Nogle, dem som er gift, du ved godt, når man laver det der budget, når man sidder derhjemme i starten af måneden. Jeg tror alle mænd, når du griner, ha? Du er allerede gået i gang, ha? Hver måned, januar måned 2013, så laver du regnskab, ha? Skat din telefonregning, ha? Jamen, det er kun da'wah. Hvilken da'wah? Du giver da'wah til en søster 3 timer i telefon? Ha? Det tror jeg ikke. Så det er derfor, yani, din telefonregning, den skal være lidt mindre, ha? Og så kigger du lidt, mashallah, 3000 sms. Er det da'wah? Naam, du er godt, Abu Ahmeds durus, jeg sender den til alle. Du er godt, og så tjekker han, Abu Ahmeds durus bliver aldrig sendt. Hvad er det, det drejer sig om her? Du laver ligesom din plan, og så siger du, skatter, vores budget siger 2000 kroner resten af måneden, kun til mad. Hvad skal vi spise? Hvad kan man spise for 2000? Fortæl mig, hvad kan man få for 2000? Engang et måltid nede på Uds sammen med søstre din nok. Ja, det mashallah, hun er nede hos Uds, eller hvad det er, Uds, eller hvad det er. Og hun er ude at spise hele tiden. Hun gider ikke lave mad. Det er da klart.
at de der kvinder, når det bliver opdraget, at de er ude hele tiden, 2.000 vil aldrig være nok for hende. Hvad med den bluse, jeg har drømt om at købe? Hvad med den jilbab? Åbn hendes kæb. Yani, mashallah. Mashallah, ud af hendes kæb, du kan åbne en shop, altså en butik. Er det rigtigt? Hvorfor griner du? Wallah, du er ramt af det samme sygdom som os andre. Alhamdulillah. Ha? Ud af dit skab, du kan åbne en kæmpe butik. Uden at nævne detaljer. Sag, skat, vent lige 2 måneder. Mig, der skal vente 2 måneder. Frygt Allah, ja sheikh. Frygt Allah i mig. Prøv at tænke på den bluse, jeg drømte om. Du har lige købt det. Og ham manden, den stakkels, han går i joggingbukser, han har købt til 100 kroner. Forstår du? Og hans trøje, den er købt fra FedEx, den er skæv. Det er derfor, han købte den til en 20'er. Ikke også? Hans hat, den fik han for ære af en bror. Hans siwak er halvbrugt, han er helt færdig. Han sagde, nej, du har ret. Han sidder med sin siwak sådan der. Helt færdig. Og hvorfor? Det er fordi, de to, de mødes på et forkert aspekt. Ham der broren, han tænker på, jeg vil gerne have, at Allah er tilfreds med mig. Hende der, hun er mere dunya-præget, end hun er akhira-præget. Og det er derfor, kommer brokkeri. En kvinde, som er ligesom en støtte for manden, og siger 2.000, alhamdulillah, det der er mere end nok. Jeg nævner det fra min egen mor. Da min far han var i fængsel, min far var i fængsel en del år. Og vi var 4 drenge. Og vi havde ikke nogen penge. 0. Alhamdulillah, vi havde en onkel, der var lidt rahma i ham. Han gav os lidt penge. Min mor ud af de der penge. Altså jeg nævner en historie, jeg har selv oplevet. Jeg er ikke så stolt for at fortælle det, for at se, hvordan det er. Men det er ligesom, når man har oplevet noget, man deler det med folk, så folk de kan ligesom se det. Ud af de der penge, vi spiste mad. Vi spiste mad. Og vi blev mætte. Og vi betalte sadaqa af det, ha? Og der var overskud. Jeg nævner det, ikke fordi man skal prale, men det er fordi, hende der kvinde, der havde de der, hun frygtede Allah i de her børn. Hvorfor? Hvis I lægger mærke til det, brok er med til at fjerne velsignelse af det du har. Så? Yani, hvis vi alle sammen nu samles om en lille tallerken og spiser, allerede en, som siger, hvad det der, hvad skal det ramme, hvad skal det ligesom nå til alle mennesker. Hvis alle sammen siger, alhamdulillah, hvis vi spiser bare en, og vi siger, alhamdulillah, Allah vil lægge det baraka ind i din mave. Jeg har oplevet det. Vi var 5, der spiste måltider, 3 måltider hver eneste dag af de der penge, og vi spiser ikke luksus. Men det var rigeligt af det, vi fik. Og vi snakker ikke 1 år, vi snakker flere år. De, der ligger i det, jeg kan huske en gang, jeg sagde til min mor. Jeg sagde til hende, hvor lang tid skal det der situation være? Vores liv. Hun sagde, Ushkur Rabbak, at Allah giver dig noget mad. Tak Allah, at Allah giver dig noget mad. Der er nogle mennesker, der sover uden mad. Når en mor er med til at få et barn til at vokse op, vær taknemmelig over hvad du har. Ligesom nu. Der er mange, men jeg er træt af min far, jeg er træt af min mor. Og lige pludselig Allah fjerner den fra livet. De dør. Så siger personen, bare mine forældre var der, så ville jeg være der for dem. De var foran dine øje. Du kan se din mor, du kan se din far, du var træt af den. Allah har fjernet den. Hvad skete der så med dig? Hvorfor er folk sådan der? Hvorfor? Sjov, hvorfor? Utaknemmelighed. Og det er derfor, siger Muhammad s.a.w. Man lam yashkur en nas, la yashkur Allah. Ham der ikke takker mennesker, han vil aldrig nogensinde takke Allah. Allah siger i Quran al-Karim, wa la in shakartum, la azidannakum. Hvis I takker mig, hvis I takker mig og mennesker, så vil jeg give jer noget mere. Og det er derfor, at Muhammad sallallahu alaihi wasallam, han sagde til de kvinder, du kthirna shika, I brokker jer. Og brokker jer, I må gerne brokke jer, hvis der er noget at være utilfreds over. Yani en sheikh, en kvinde, der er gift med en sheikh, ha? Eller en kvinde, der er gift, en der giver da'wah, og en der er aktiv. Og hun ved det i starten.
Så siger hun, mashallah, ved du hvorfor skat jeg blev gift med dig? Så jeg, hvorfor? Fordi du giver da'wah, du studerer, du bruger tid. Tayyip, så bliver han gift med hende, alhamdulillah. Så siger han til ham, hvornår forlader du den bog? Kan du ikke se, at jeg sidder og keder mig? Jamen du bliver gift med mig, at du ved, at jeg er sådan en, der studerer, der giver da'wah, der rejser meget, der vil bruge tiden på islam og sådan noget. Jamen sådan troede jeg ikke, det var. Jeg troede, at vi skal bare sidde hånd i hånd, cola og chips, og sige Titanic. Forstår du? Eller kig på mujahideen, der er, nu det, der er sådan noget smart mode nu. Forstår du? De der søstre, der ligesom er imod sådan nogle, så kigger de på mujahideen. Skal du kigge på mujahideen? Hvad? Tror du tingene er i leg? Wallahi, der er nogen, de lever i en helt anden fantasiverden. Wallahi, der er nogle mennesker, de er helt blanke. Helt væk. Vågn op. Islam er ikke sådan der. Islam er et hårdt liv. Læs så snart du kommer til den verden, til du skal dø. Hvis du vil gerne ind til Jannah, så skal du arbejde ligesom Jannahs befolkning. Og Jannahs befolkning er ligesom Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Og der er en, der sagde til mig, Muhammad sallallahu alaihi wasallam brugte tid på sin kone. Naam. Han gik forbi, har I brug for noget? Nej, salam alaikum. Jeg skal videre. Hvornår brugte han? Han brugte tid, når han havde tid. Og det er derfor, at en mand, når han har gjort sig selv klar med hensyn til da'wah, der ligger nogle hukuk, rettigheder, det kommer vi også, inshallah. Stille og roligt, det bliver en lang serie, men jeg skal nok komme igen den. Bidnillahi ta'ala, hvis Allah giver mig liv. At du som en individ, du skal være forstående, så opnår du belønning. Men når du er et brokkerhoved, ligesom han siger, sallallahu alaihi wasallam, du kthirna shikat. Utaknemmelig. Ja'ni hvis han giver dig 5 minutter, siger alhamdulillah, Allahu akbar, så vil du få 10 minutter næste gang. Med garanti. Ved du hvorfor? Fordi Allah har lovet. Allah har lovet, når du er taknemmelig, så vil Allah give dig noget mere. Men når du er utaknemmelig, så vil babel khair, de gode gerninger, være blokeret. Ligesom hvad Allah giver dig. Ja'ni der var en, der sagde, Wallahi, akhi, jeg ved ikke, hvad der sker med min løn. Når jeg får løn, det forsvinder. Så sagde jeg, akhi, der er ikke noget baraka i din løn. Rens den. Rens den med sadaqa. Udadtil siger det som om, at de der penge, udadtil, at når du betaler sadaqa, så bliver pengene mindre. Jeg er 20.000, så tager du 1.000 og betaler som sadaqa, så bliver det 19. Hvad sker der så med pengene, de bliver mindre? Udadtil. Men hvad siger Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ma naqasa malum min sadaqa. Din penge, eller din sum af penge, når man betaler sadaqa af, så vil det ikke blive mindre. Hvordan, ja Rasulallah? Hvorfor? Ved du ikke? Det er Allah, der siger det. Det er Allah, der vil gøre de der 19.000, du har tilbage, de vil måske rumme ligesom 100.000. Hvem ved? Wallahi, en periode, når man bliver ramt af en periode, hvor der er ligesom pres. Du ved godt økonomisk og alt det der. Du ved godt, når man bliver presset, man bliver lidt mere ibadah tilbøjelig. Forstår du? Sådan er vi mennesker. Man laver ibadah, men alligevel i skrabe hjørner og situationer. Ligesom brødre, der skal giftes. Når de er udgiftet, er Allahu Akbar, sådan en, ja, der er en køn kone, slank, langhår, det ene. Du ved godt, dua, sujud, græder, ja Allah, en kone, du ved godt. Så får han en kone. Khalas, så står der ibadah. Så vågner han op og drømmer. Så siger du ham aldrig mere til plads. Så har han travlt med kone. Allah, der var en, jeg mødte, jeg sagde, jeg har ikke set dig i lang tid. Akhi, jeg blev gift. Jeg sagde, subhanallah, Allahu Akbar. Og hvad så? Har du fået en sygdom? Han sagde, nej, jeg blev gift. Så sagde, vi er også blevet gift, og vi har kone, og vi har børn, og mashallah, og produktionen fortsætter, og vi har også et liv. Arbejdsløs og travlt. Der er nogle mennesker, du godt, de laver ikke noget, men de har travlt. De har travlt med sig selv og shaitan. To ting. Sig selv og shaitan. Og det er derfor, siger ulama, med hensyn til tiden, hvis du ikke bruger det på Allahs ta'a, hvis du ikke bruger det på Allahs adlydelse, så vil du bruge det på hvad? På Allahs ma'siyah. Enten eller Allahs ta'a, eller Allahs ma'siyah. Al-waqt kas-sayf. Tiden er ligesom svær.
Hvis du ikke cutter den af, så kommer den til at cutte dig. Og hvad cutter dig? Gas dig i helvede. Du sidder bare derhjemme og glor. Okay. Tænd for fjernsyn. Jeg kigger lige på TV-avis. Så har jeg set TV-avis. Jeg har set det der TV-avis. Jeg har set det om morgenen. Jeg har set det til frokost. Og jeg har set det om aftenen. Bare vi er færdige TV-avis. Så siger jeg, Khalas, der er en serie, jeg vil gerne se. Så åbner du serien. Så kommer der haram ting. Forstår du? Jeg kigger lidt på den. Og så bagefter kommer musik. Jeg lytter lige lidt. Ha? Så bliver du mindet om jahiliya. Og så bliver du trukket af det ene og det andet. Og så bliver du dogner og dogner. Og shaitan trækker. Og til sidst, hvad sker der med din din? Der kommer duhur, og der kommer jeg og siger, Wallah, akhi, jeg har mistet al-fajr. Hvordan har du mistet al-fajr? Jeg har været vågen hele natten. Hele natten. Hvorfor har du været vågen i natten? Wallah, akhi, lav da'wa. Hvorhen på internetcafé? Wordcraft. Spil. Lav da'wa. Kuffar. Lav da'wa til kuffar. Brokkeri er en grim ting, som vi mennesker er ramt. Om det er mænd eller kvinder, vi skal holde os væk og være taknemmelige, hvad Allah har givet os. Og rette op i de fejl, som der. Og takfurna ashir, lav kuffer på manden, hvad han laver af det ene. Så siger Muhammad sallallahu alaihi wasallam, at en kvinde, hun skal passe på med, at hun laver brok, og det næste, vær utaknemmelig over for manden, hvis han laver noget godt, og hvis han laver en fejl, eller indikering af en fejl. Hvis du kan se, at der vil være en indikering af en fejl, lad være med at slette alle de gode gerninger, som manden har, og så sige, jeg har aldrig nogensinde set noget godt af dig. Vi stopper for i dag. Og så hvis der er nogen, der har nogle spørgsmål, så tager vi det, inshallah.